Hej, jeg læser fra det gamle testamente 1931, Salmernes bog, kapitel 32. Særlig den, hvis overtrædelse er forladt, hvis synd er skjult, særlig det menneske, Herren ej til, regnet skyld, og i vis ånd, der ikke er svig. Mine ben svandt hen, så længe jeg tav, under jammeren dagen lang, dagen igennem, til din hånd lå tungt på både dag og nat. Min livskraft svandt, som i sommerens tørke sæler. Min synd bekendte jeg for dig, julte ikke min skyld. Jeg sagde, min overtrædelse vil jeg bekende for Herren. Da tilgav du min syndeskyld sæler. Derfor bede hver form til dig, den stund, du findes. Kommer der store vanskyld, ham skal de ikke nå. Du er mit skjul, du frier mig af trængsel. Med frelsesjubel omgiver du mig, sæler. Jeg vil lære dig og vise dig, hvor du skal gå. Jeg vil råde dig ved at feste mit øje på dig. Vær ikke uden forstand, som hest eller muldyr, der tvinges med tømmer og bissel, når de ikke vil komme til dig. De gudløse smerter er mange, men den, der stoler på Herren, omgiver han med noget. Glæd jer i Herren, i retfærdige. Fryd jer, jubler alle i oprigtige af hjertet. Det var det kapitel.